Jeg hedder Sara, Ella, Frederik, Sofie. Jeg hedder Emil, Oscar. Jeg hedder Magnus, Tina, Alberte. Jeg hedder Janne, Elias, Lukas, Nikolaj, Max, William, Jonathan, Jasmina, Cecilie, Jonathan, Johanne, Camilla, Tine, Alexander, Signe, Niklas, Silke, Silje, Ida, Mathis, Noah, Mathias, Kalle, Mikkel, Mikkel, Mathias, Maja, Bjark, Ellen, Marius, Sebastian, Malina, Karoline, Krøj, Anders, Vilas, Lilleholm. Mit navn er Kasper. Mit navn er Julie. Mit navn er Victor. Mit navn er Valdemar. Mit navn er Oscar. Sofie. Mit navn er Mia. Malte. Nikolaj. Elias. Frederik. Nikolaj. Karoline. Ida. Sally. Isabella. Axel. Johanne. Lærke. Rødbæk. Lærke. Noah. Olivia. Silas. William. Mig. Selina. Maja. Smilla. Jeg hedder Tia.